Hej, velkommen til den her video. I dag så vil jeg snakke om en ny server. Men lige inden vi starter, så husk at like og subscribe, fordi det betyder enormt meget. Og så lad os se, at vi kan ramme 300 subscribers, fordi vi har ramt 227 subscribers. Så vi er næsten halvvejs til 300. Så det kunne betyde enormt meget, hvis vi kunne ramme de 300 subscribers. Men ja, ellers så lad os bare begynde. Så grunden til, at jeg er inde på Fyn SMP, når det er, at jeg vil snakke om en ny server, er fordi, at I nok ikke kommer til at se flere videoer fra den her server af, eller fra Fyn SMP af. Og det er simpelthen fordi, at ja, Fyn SMP er ret dødt. Fordi der ikke er nogen, et eneste, der i hvert fald spiller herinde mere. Hvilket er sådan lidt dem. Er sådan lidt træls video, en ret god server. Og så derfor så har jeg kommet i tanke om, at ved du hvad, det her det er en god server, og jeg elsker den, så hvorfor ikke bare lave en ny server? Ja, det er jo så det, jeg kommer til at vise jer her om lidt. Men det er altså lidt trist at den her server dør, fordi at jeg har bygget så meget herinde, og at den faktisk er blevet brugt en del gange. Og det var faktisk meningen, at jeg skulle lave flere videoer herinde hen over sommerferien. For eksempel at lave videre på den her, og så kunne jeg forhåbentlig lave den færdig faktisk. Men jeg har ikke rigtig bygget noget, eller i hvert fald bygget videre på den her. Og det er fordi, at lige inden sommerferien, så begyndte folk ikke at spille det her lige så meget, som de gjorde engang. Så der var jeg den eneste, der var herinde på serveren og faktisk spillede. Og ja, så nu så har den bare stået helt stille hen over sommerferien. Vi er der ikke en eneste, der er kommet ind i den. Men det er, hvad det er. Så ja, det, I kommer nok ikke til at se mere af Fyn SMP andet end. Det kan godt være, at hvis I er heldige, at I måske kommer til at se lidt fra Fyn SMP af. Meget lidt måske. Men det kommer i hvert fald ikke til at være lige så meget, som jeg gerne ville have haft lavet. Men ja, det var den snak om Fyn SMP, og hvorfor I ikke kommer til at se mere om den. Så lad os bare hoppe ind til den anden SMP, som jeg gerne vil vise jer. Så er vi inde i den nye server her. Og som jeg kan se, så er der ikke så meget andet end det her, hvilket er spawn lige nu. Så det her, at man kommer til at spawne inde på den her nye SMP. Og den her SMP kommer til at hedde noget meget meget basic, hvis man kan kalde det, for den her SMP hedder nemlig Jylland SMP. Og jeg vil bare lige sige, at den her server er faktisk ikke færdig endnu. Så derfor så kommer der ikke til at kunne, så derfor kommer ikke til at kunne join alle sammen, når jeg gør det. Så der er én måde, at I kan join på, og der er kun én spiller, der kan join. Og den spiller kommer til at få early access. Og der kommer kun til at være én spiller herinde til at starte med. Fordi at, igen, den er ikke færdig, og der er stadig nogle ting, jeg mangler ved den her server. Hvilket kommer til at tage noget tid. Og der kommer ikke til at være så mange spillere, der kommer til at kunne være inde på én gang. For der kommer kun til at kunne være 25 spillere inde på serveren ad gangen. Og ja, det er ikke mange, men I må leve med det, fordi at det er alternativet. Så det kommer ikke til at være det bedste af det bedste. Men hvis vi vil være heldige til at join den her server, så skal I skrive ned i kommentaren, at I gerne vil join Jylland SMP, og så kommer jeg til at skrive jeres navne ned, og så må vi bare se, hvad der sker, og så kommer jeg til at trække et tilfældigt navn, og det navn, der så bliver trækket, kommer så til at være den første spiller til at join Jylland SMP, og så selvfølgelig også kommer til at join Discorden og alt muligt. Men ja, det var nok det, jeg har snakket om min nye server her. Jeg håber, I kunne lide den her video. Igen, husk at like og subscribe. Lad os se, om vi kan ramme de 300 subscribers. Det kunne være ordentligt fedt. Og så husk at så skrive, at I gerne vil join Jylland SMP nede i kommentaren på den her video kun. Så ikke andre videoer, kun den her video. Men ellers, lad os bare ses i næste video. Bye.